Så er vi kommet til progression 3 i øvelsen flet fingre, hvor vi er sammen med vores makker. I stedet for at røre ved fingeren, så peger jeg bare på, hvilken finger jeg gerne vil have, at min makker løfter. Så nu må jeg altså ikke røre ved den. Husk at bytte efter cirka 10 fingre.